Jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig meget velkommen til vores lille event her i København. Vi er rigtig stolte af, at der er så mange af jer, der har taget tid til at komme her. Nogle af jer var også på vores event sidste år, som vi holdt inde i byen, og det er rigtig dejligt, I kommer igen. Det kan vi godt lide. Det vi skal i dag, det er, at vi vil rigtig gerne præsentere vores nye uderumskoncept, Garden in Rooms, som tager afsæt i boligens rum, som vi ligesom har flyttet ud i. Plus, jamen, vi er jo en virksomhed, som ligger i Jylland, i Vejen, og vi har 70 år på bagen. Vi designer og udvikler produkter til haven, og man kan sige, at gennem de senere år har det faktisk været meget hegn, vi har koncentreret os om, men vi har udviklet os meget inden for de sidste 5 år, og ligesom kommet lidt mere ud i lidt andet havetilbehør. Bordbænkesæt, drivhuse, redskabsrum, hønsehus som det seneste. Det er helt rigtigt, det dernede, ja. De vil også være med. De lægger æg. Men uanset hvilket produkt vi end udvikler, så er det utrolig vigtigt for os, at der ligesom er noget følelse i det, at det er en god kvalitet, det er nogle gode varer, at det er noget, vi ligesom kan bruge fleksibelt, at det ikke bare er et enkelt produkt, vi bygger, men at vi bygger i systemer, så man ligesom kan lave rum i haven. I dag vil jeg vise jer, hvordan det så er, at vi kan flytte boligens rum indenfra udenfor. Og jeg vil lige sådan tage og gå hver enkelt rum igennem. Og nu kan vi starte her i vores lille samtalekøkken, som vi har valgt at kalde den, som er bygget op omkring vores nye portelementer, altså de her hegnselementer med de rustikke stålbeslag på, som sådan er lidt, der er også lidt nostalgi i den med de gamle måde, man ligesom hægter dem på stolperne. Så er der vores kubik hjørnebeslag, og dem ser I faktisk, de går igen rigtig mange steder her. Og det er jo bare et bevis for, hvad er det egentlig, man kan bygge med de her beslag. Jamen her har vi så været kreative og så lavet lidt med nogle gamle trætraller, nogle gamle engangspaller, som har fået et bræt i bunden, og de har fået lidt maling, og jamen så fungerer det jo super fint som sådan til at hygge lidt med i sådan et udekøkken. Så er der plantebord derovre, eller grillbord. Et rigtig lækkert bord også, som ikke flyver nogen steder, selvom det står ude hele vinteren. Den kan sagtens tåle en god storm. Vi har nostalgiplankebord her. Der har vi normalt træbænke til. Vi har bare valgt her at sætte nogle lidt mere farverige stole til, som ligesom lige gav lidt mere spræl her i køkkenet. Jamen så er der jo alle krogene her. Når man køber sådan et element, jamen, så kan man tilkøbe de her bøjler, hvor der er kroge på, og jamen, dem kan man jo så fint bruge til at hænge alt sit køkkengrej op på. Ja. Så tror jeg, at vi vil lige gå en tak længere ned, hvor vi har vores lille stue. Vores lille stue, som også er opbygget omkring lidt genbrug, kan vi godt sige, det er. Det er det hele faktisk næsten. Vi har rodet lidt med de her bænke, og nu vil jeg jo gerne lige høre jeres kommentarer i dag, fordi der er nogen, der har sagt, hej, producerer I ikke de der bænke, fordi dem vil vi gerne have. Og det kan godt være, at vi gør det nu. Lad os nu se, hvad I siger i dag. Jamen, så er der lidt træstube, som bliver brugt til borde og lidt små skamler med lidt hæklede toppe på. Og så er der jo vores fine kastanjehegn, som danner en fin afgrænsning dertil. Så har vi drivhuset, og i dag har vi jo lavet det som et lille kvindeværksted hernede, med symaskine og det hele. Men ellers kommer den her i færdigt byggesæt, og den kommer i den her hvidlaserede farve. Og man kan sige, at drivhuset, jamen, som vi har gjort her, jamen, så er der jo egentlig fin plads til enten at have et par små blomster, der kommer til at stå der, eller man kunne bruge den blomsterkasse, vi har til at stå heroppe i køkkenet, som er på hjul. Den passer til en maxi-kap-kasse, og dem kan der fint stå et par stykker af derinde. Så har vi vores højbede herude for, og dem har I sikkert set før. Et af vores nye produkter også, det er hønsehuset herovre. Og den kommer
og også delvis samlet i færdige sektioner, sort grundet. Og det er jo meget fornemt herovre, fordi der har vi jo første sal, hvor de kan gå op og få lidt ro, og hvor de kan lægge nogle æg. Og jeg kan sige, at de her 2 dage, vi har været herovre, jamen hvad har de lagt? Tommy, hvor er du hen? Hvor har de lagt 6 æg, ja. Og den er lavet så smart, at man kan åbne lågen om bagfra, og der er redekassen så, og så kan man jo tage æggene ind. Man skal ikke ind igennem lågen her, og så ind og grave osv. Og så kan man jo lukke porten ned, når det er nat, så er der lige sådan en snor, man trækker i, og så går lemmen ned, så der ikke kommer nogle små mikkelræve og spiser den. Vi går lige en tak videre her, hvor vi har, jamen det er klart i haven, der skal man jo også have en himmelseng. Det bliver man nødt til. Man skal kunne ligge ude og nyde sine blomster og dufte foråret, vil jeg sige, med en god dyne på måske. Eller bare ligge ude og få en middagslure. Og det er igen bygget op her af vores kubik hjørnebeslag og nogle stolper. Så er der lagt lidt bund i og sådan noget. Det kunne godt være en af dem der, som vi ville sætte i produktion som en færdig løsning med. Det tror jeg. Så den er, ja, det er en rigtig fin. Det sidste rum, vi har herovre, jamen det er, har vi nu ligget ude og er godt svedt til, jamen så må vi jo over have et lille bad herovre i hjørnet. Der har vi så lavet udebad, og igen bygget op omkring de her portelementer og trætrallerne i bunden. Og der kan man jo også bygge på alle mulige måder. Vi har valgt her i den ene side at så sætte vores kubik rammehegn, vores glashegn i her, som er rigtig flot, men også få som med klare glas, eller med træ, eller med rattan i, som kan bygges ind. Så man kan sige, jamen det er jo egentlig kun kreativiteten, der sætter grænserne her. Så det var sådan lidt vores bud på Garden in Rooms 2013 fra Plus' side. Ja. Men jeg kan jo lige starte med at fortælle, hvem jeg er. Jeg hedder Dorte Kvist. Jeg har mit eget firma, som hedder Meld Design Studio, hvor jeg laver havedesign, styling, og jeg skriver artikler og holder foredrag. Og jeg har også en blog på nettet, melddesignstudio.com/blog, hvor jeg skriver om alle de her ting. Det alt sammen handler om have og indretning og design. Så er jeg forfatter til 2 bøger. Den første hedder Bliv ven med din have, udkom sidste år, og er sådan en slags havemanual for dem med den første have. Og så har jeg en lige på trapperne, som udkommer her i slutningen af april. Den hedder Byhaven, kål, kartofler, kærlighed, som handler om alt det her, der sker omkring urban farming, og hvordan man kan skabe sig en have i byen. Men jeg er blevet inviteret her i dag til at fortælle jer om, hvad der kommer til at ske ud i fremtiden, og hvad I kommer til at drømme om, og hvad jeg tror, hvordan tingene kommer til at se ud. Både inden for haveloven og uden for haveloven. Og det vil jeg gøre på den måde, at vi først ligesom lige løfter blikket og kigger ud globalt, ud i verden og ser, hvad sker der. Og så ser vi, hvordan vi ligesom kan tage det med hjem og bruge det lokalt inden for haveloven. Jeg vil lige starte med at fortælle en lille sød historie her, som jeg synes er meget vigtig. I december sidste år afslørede Pantone årets farve for 2013. Det blev grøn, smaragdgrøn. Om farven siger de, at den er livlig, strålende og frodig. En farve, der udstråler skønhed og som øger vores følelse af velvære, balance og harmoni. Og det, at årets farve blev grøn, betyder i virkeligheden så meget mere end farven på vores sommerkjoler og vores sofapuder. Det er hot at leve grønt, det er hot at tænke grønt, og det er hot at dyrke grønt. Så man kan sige på mange måder, har en grøn bølge ramt i mere end en forstand. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har en finanskrise. Mange folk har mistet deres job rundt omkring i andre lande, og også kan folk nærmest ikke få mad på bordet. Vi har også en klimakrise, der står under os i nakken. Der er vrøvl med CO2-regnskabet. Polerne smelter. Det er noget værre rod, det hele.
Alt det her og den her uro giver os sådan en trang til at få noget tryghed og beskæftige os med nogle ting, som på en eller anden måde giver noget mening. Vi har brug for noget autenticitet og noget, der giver en rigtig god mening. Og hvad giver egentlig mere mening end at dyrke sin egen mad? Det er ligesom der, vi kommer fra. Det er det, vi har gjort altid. Så det er en af de første og største tendenser. Så vi begynder at genopfinde de her gamle dyder. Vi holder høns, vi bager vores eget brød, og vi drømmer om det her selvforsyning, om at komme back to basics. Vi ser bonderøven på tv, og vi ved det hele taget sådan i kontakt med naturen igen. I 2008 skete der det imponerende skift på verdensplan, at der pludselig var flere, der boede i byerne end på landet. Og beregninger viser, at i 2050 så vil 9 ud af 10 bo i en by. Så derfor så sker der rigtig meget omkring byerne lige nu. Alle dem, som bor i byerne, vil også være med på den her bølge med at dyrke sin egen mad og have det her grønne uderum. Så derfor så er der denne her kæmpe bølge i gang omkring urban farming, altså hvordan man dyrker sin egen mad i byen, som jo nogle gange godt kan være en udfordring, fordi der ikke er så meget have. Og det er ikke kun byboerne, som ligesom er ude på at få grønnere byer. Heldigvis så er kommunerne også med, og der bliver holdt Green Roof-kongresser og snakket om lommeparker i lokalplanerne. Så på den måde sker der virkelig nogle dejlige ting omkring byerne. Og det er også inde i hovedet på arkitekterne og de store projekter, hvor man ligesom tænker skov ind på altanerne, man tænker drivhuse i højden, og man snakker om at have køer på 26. etage. Og i det hele taget, så kan man sige, at der sker rigtig meget omkring det urbane uderum, eller uderummet i det hele taget. Og nu vil jeg gerne lige tale om de sidste 2 års vinderhaver på det meget fine Chelsea Haveshow i London. Og det vil jeg gøre, fordi at de 2 haver faktisk indeholder nogle af de aller vigtigste ting, som sker inden for have lige nu. Og er, hvad kan man sige, sådan meget kraftige tegn på, hvor det er, vi er på vej hen. Det her var Vinderhaven i 2011, som var det her sådan, fantastiske urbane projekt med et højt drivhus. Der var solfanger på den ene side, og der var den her grønne urtevæg på den anden side. Det hele var plantet til med spiselige ting. Der var tomater i altankasserne, der var ting på biodiversiteten, der var sådan kæmpe insekthotel herover, og det var sådan meget bæredygtigt tænkt, og det her sådan, solsystem pumpede vandet op i den her urtevæg og sådan noget. Meget, meget fint. Sidste år, denne her fik sølvmedalje, men fik min private førsteplads. Jeg synes, det var et fuldstændig fantastisk projekt. Igen et forslag til, hvordan man kan udnytte et uderum i højden, og det er jo en meget god ting, hvis man er i byen for eksempel. Og det var bygget op, 7 etager, bygget op i stillads, som simpelthen indeholdt alle de rum, man overhovedet kunne. Lidt lille smule ligesom at være her. Alle de her rum, som man har behov for udenfor. Og der var simpelthen udebad, der var café, der var en lille klub, der var det her sådan zen-agtige rum med vand, og der var gyngesofaer, der var en rutsjebane, der var drivhus på 3. sal, og der var køkkenhave, og det alt sammen var bygget op omkring genbrugsmaterialer. Og havde den der sådan lidt løsere tilgang til det, at det handlede om ligesom at få noget ud af tingene. Og man kan sige, at det vigtige ved de her sådan, 2 projekter, det er, at de tilsammen kan man sige, at de udnytter højden, de er spiselige, de er bæredygtige, miljøbevidste, og det er nogle af de ting, og så har de rigtig mange rum og rigtig mange funktioner udenfor. Og det er jo meget det, som det handler om, det der sker omkring haven lige nu, og alle de her rum, man gerne vil have med udenfor, så derfor synes jeg, de var rigtig fine, de her projekter. Det er ind at være ude, og det bærer vores uderum heldigvis rigtig meget præg af. Nu har vi alle sammen fået vores samtalekøkkener indenfor, vi har fået vores fladskærme. Nu vil haven ligesom være det næste, som tiltrækker opmærksomhed. Man kigger ud og tænker, nu vil jeg bare have lige så meget ud af det her uderum, som jeg har ud af mit inderum. Og derfor vil man gøre, ligesom man har gjort her, bygge de her rum op og tage alle de her funktioner,
med udenfor. Vi rykker køkkenet ud, vi rykker badet ud, nu rykker vi også loungen ud. Så vi vil gerne have, at vi kan alle de her ting udenfor, som vi også kan indenfor. Så derfor kan man sige, at kravene til udrummet i virkeligheden er større. Og det kan man også se med de her forskellige uderumsprojekter, som dukker op rundt omkring i byen. Det her, det er en have på taget over på Nørrebro, lige her over Birkegade. En boligforening, der har fået lavet det her fuldstændig vidunderlige udrum på toppen af bygningen. Så man ligesom prøver at tænke et lille smule anderledes og se, hvordan man kan få noget ud af tingene. Så kan man sige, hvis nu vi snakker produkter, og det gør vi jo lidt her i dag. Hvis man lægger alle de her ting sammen og siger, hvad er det så, der foregår, hvad er det for nogle ting, folk kommer til at ønske sig med de her ting, der sker i tiden, så vil de ønske sig nogle produkter, som indeholder de her 3 kvaliteter. Mobilitet, fleksibilitet og individualitet. Det vil sige, at man vil have lov at kunne genbruge sine ting. Hvis man får en ny idé, skal man ikke smide det hele ud. Man vil have, at det kan på en eller anden måde være fleksibelt, og man kan lave det om. Og man vil også gerne have lov at sætte sit eget præg på det. Og der må jeg jo så sige, det synes jeg Plus har rigtig godt fat i med denne her serie her, hvordan man kan i virkeligheden ud af de samme elementer bygge så mange forskellige rum og sætte så meget sit forskellige præg på det, kan man sige, alt efter om man er den ene eller den anden stil, eller hvad man har lyst til. Og der kan man også sige, at det er jo også noget, som egner sig rigtig fint til byhaverne, som ofte er noget, der skal bruges så mange forskellige mennesker, som man har et behov for på en eller anden måde, og dele det måske op med nogle pergolaer eller noget klatrevæsen eller noget, så man bare får en fornemmelse af rum på et større fællesareal, for eksempel. Nu har jeg jo så rejst rundt, og jeg har læst en trilliard artikler om alt muligt, og jeg har stukket næsen ned i alt, hvad jeg kunne finde af haveting. Og nu har jeg så forsøgt at prøve at filtrere de her ting på en eller anden måde. Og måde mig med at lave nogle temaer, nogle forskellige havetyper, som jeg synes, der siger noget om de ting, der foregår inden for denne her kæmpe bølge af haveting, der er lige nu. Så nu vil jeg starte med at byde velkommen her til den første have, som er hipsterhaven, har jeg kaldt den. Den udspringer jo selvfølgelig af hele det her urban farming-fænomen. Hipsterhaven er oftest unge mennesker, der har den. Det kan være studerende, det er græsrødder, det er... Hipsterhaven ligger selvfølgelig i byen. Den kan ligge på en altan, den kan ligge i en baggård, den kan ligge henne i den lokale park. I hipsterhaven, ja, og det er jo meget sjovt, fordi at det er det her med de her sådan, unge mennesker, hvor man kan sige, for få år siden, der var det overhovedet ikke cool at sige, at man var vild med at lave have. Og nu er det simpelthen gået fra absolut not til mega hot at være havenørd. Og det gør jo også faktisk det interessante, at der er en helt ny målgruppe nu af haveinteresserede, som man rent faktisk kan sælge noget til. Og det kan godt være, at I sidder der og tænker, hvad skal vi så sælge til de der hipster der, som ikke har nogen penge, og som dyrker i pallerammer og bildæk. Men der vil jeg sige, der er så også den gruppe, som ligesom følger med, som jeg kalder wannabe-hipsterne, som er dem, som for eksempel børnefamilier, der har valgt at blive boende i byen, som er lidt ældre, har lidt mindre tid, måske lidt flere penge. De vil også gerne være med på den her bølge med at dyrke deres egen ting, men de vil så gå hen og købe. De er måske lidt mere mageligt anlagt, og vil så gå hen og købe deres højbede og deres hegn og deres ting i et eller andet sympatisk firma, hvor de synes, de har de rigtige produkter. I hipsterhaven er man sådan mentalt meget sådan fællesskabsorienteret. Det er, man dyrker sammen, det handler om at dele. Det er en fælles have, og det er ikke noget med, nu har jeg plantet denne her tomat, og så er det min, og det er bare, alle kan høste. Og det bliver meget mere end en nyttehave, det bliver rammen om et socialt fællesskab også, hvor man kan mødes på tværs af uddannelse, etnicitet og alle mulige andre interesser, hvor man kan ligesom være sammen om det her haveprojekt. Noget andet, jeg synes, der er rigtig dejligt, som det her har ført med sig, det er den her ting, som jeg kalder, det handler om payoff frem for show-off. Altså det handler om udbytte over skønhed i virkeligheden, og det tager noget af alt det her sådan ræs ud af havebegrebet, som nogle specielt villaejere måske nok kan få lidt sved på panden over en gang imellem.
Altså det handler faktisk om at få mad på bordet i virkeligheden. Det kommer tilbage til de ting, som det i virkeligheden handler om. Det handler meget mere om det, end det handler om DM i ukrudtsfri plæne og bar jord mellem stavterne. Og der kan man sige, der skete jo det, hvor Michelle Obama hun omdannede forhaven til Det Hvide Hus til en køkkenhave, og det var jo også et meget stærkt signal, sådan globalt kan man sige, om at nu handler det mindre om at vise, hvor dygtig man er til at ikke have mos i plænen, og det handler om at dyrke noget mad, som man kan spise. Her i Hipsterhaven, der tænker man også meget på miljøet, og man genbruger, og man gør det selv. Man dyrker det, man lige har ved hånden, om det er bildæk, sandsække, pallerammer, man bygger drivhus ud af gamle vandflasker. Og møbler er noget, man banker sammen med nogle paller. Man tager det ikke så højtideligt. I Hipsterhaven, der dyrker man fortrinsvis mad. Det er det, det handler om. Man er klimabevidst. Det handler om kortere vej fra jord til bord, om sundhed og miljø. Så derfor så dyrker man hovedsageligt mad, som altså gulerød og kål, og nogen eksperimenterer også med sjove ting, som amarant eller grøngødning og sådan nogle ting. Det er så også her, vi møder en af de andre store tendenser i tiden, orange, som er meget hot. Orange har været i skammekrogen i mange år, lidt sammen med gul. Nu er orange på vej ind i haverne igen, der er fuld knald på farverne. Jeg tror til dels, det hænger sammen med det her igen, med det her tryghed, at man har brug for noget velkendt på en eller anden måde. Der er noget retro over den her orange farve. Og den kommer ikke bare som orange, den kommer som fuldstændig retro-orange, som i morgenfruer, i tallerkensmækker, i tagetes. Ting, som også har været betragtet som sådan lidt mormors kolonihavehus-agtige ting. Og det at til dels hænger det også sammen med, at man i Hipsterhaven dyrker efter permakulturelle og økologiske principper, hvor man meget ofte bruger de her planter som naboplanter i køkkenhaven til at holde skadedyr væk. Hver gang man har sådan en ungdomskultur, så kommer der også sådan subkulturer, og det synes jeg er rigtig skægt at kigge på omkring det her. Vi har guerillagardening, som mange af jer sikkert har hørt om, som er sådan en slags politisk havearbejde, eller sådan en slags plantegraffiti, kunne man sige, som handler om, altså det er sådan et opråb omkring, man synes byerne er for kedelige, og der er måske noget jord, der ikke bliver brugt, og så lister man ud om natten og tilplanter det, og så er det ligesom til gavn og glæde for alle. Og der er kommet alle mulige underarter af det her. Der er det, der hedder plantbombing og jernbombing, hvor man strikker små plantelommer, eller man hækler et betræk til et træ. Gangstergardening er det nye havearbejde mod kriminalitet. Vi kaster med frøbomber, og jeg synes, det er meget sjovt, denne her sådan, kontraster af de her ting omkring gangstergardening og frøbomber, og så det her sådan, egentlig fantastiske havearbejde med at få noget til at gro. Det var lidt om Hipsterhaven. Nu skal vi til en helt anden have. Velkommen til Natural Beauty, Skovhaven. Det er en helt anden slags have. Her hylder man virkelig naturen. Tingen med den her have er, at den er tit bygget op omkring noget med nogle høje træer, og hele humlen ved det her er, ligesom at man går meget efter den måde, som lyset ligesom bliver filtreret ned igennem de her træer på, så man får det her sådan fantastiske skovmiljø. Den er vild og naturlig, og man planter meget tilfældigt. Det er en have, som måske umiddelbart godt kunne se ud som om, at den ikke kræver så meget arbejde. Men stadigvæk vil jeg sige, at det kræver nu alligevel sin mand at holde styr på det der. Men altså, det er noget med også, at man arbejder i nogle forskellige etager med at få plantet denne her have til. Det er en have, som man også kan have på altanen, hvis man vil. Jeg var i forbindelse med min nye bog ude og fotografere en altan på Vesterbro, hvor Isa der fortalte mig, at over en anden gård var der simpelthen en mand, som havde gravet en halv skovbund op og havde på sin altan. Så han havde brændenælder og skovsyre, anemoner og ting på altanen. Og det nød han altså virkelig at have det på den måde. Det er så også her, at en af de meget, meget stærke tendenser, som jeg også så på Chelsea, gør sig gældende i denne her have. Og det er det her med, at den naturlige natur er virkelig det, der er sagen nu. Og det er sjovt, og det er tankevækkende, synes jeg. Altså, der var faktisk ret mange haver
Du var der også, Lars, ikke? Så du ikke alle dem? Og det er jo havearkitekter, som har brugt masser af tid og masser af penge på at ligge og bygge de her haver op, som simpelthen lignede. Det var scenarier for deres barndom eller forskellige ting, og det lignede fuldstændig et helt naturligt lille vandløb, du fandt ude i skoven med små trampede stier og sten, og der kan man spørge sig selv, er det stor havekunst, eller er det naturlig natur? Det fine ved det, synes jeg, det er, at det viser noget om, at vi er kommet et sted hen, hvor man har fået denne her ydmyghed tilbage omkring over for naturen, når man ligesom hylder naturen igen. Og det har jo måske noget at gøre med, at vi har prøvet at styre naturen i så mange år, så lige pludselig det her ustyrede naturlige natur forekommer os fuldstændig fantastisk og eksotisk. I den her have er der også meget stor vægt på biodiversiteten. Det er en have, som har plads til biodiversitet og til alle de tudser og frøer og fugle, der nu måtte være, men derfor så er man i hvert fald meget opmærksom på, at der er plads til dem. I denne her have bruger man også lokale materialer, altså man holder sig meget tæt omkring det her naturtema med sten fra marken og prøver at få det hele til at virkelig at falde ind i den her sammenhæng. Man planter med skyggeplanter og bunddække, og det spiselige, man har i den her have, det vil fortrinsvis være frugt og bær, og så er der også vægt på en anden ting, som er meget op i tiden lige nu, spiseligt ukrudt. Det er jo noget, man har brugt også i meget gamle dage, hvor man måske ikke havde så meget andet. Der er masser af ting i naturen, man kan spise. Der er brændenælder, der er løgkarse. Alle de her ting har man også med i denne her have. Mentalt kan man sige, at det handler enormt meget om at overgive sig til naturen og gå med den i stedet for imod den. Og man virkelig hylder naturen i den her have. Så skal vi videre til den næste her, loungehaven. Og det er jo sådan noget helt tredje. Loungehaven, der har man sådan en meget arkitektonisk tilgang til haven. Det er nok denne her, som i virkeligheden hænger mest sammen med inderummet. Altså der gør man virkelig haven til en forlængelse af sit inderum, så udrum og inderum virkelig kommer til at hænge sammen. Den er tit sådan meget loungepræget med lave flydemøbler, gerne en ordentlig bandit af en grill, og noget er overdækket, og man har i det hele taget den her meget arkitektoniske tilgang til det. Der kan også være vand i denne her have. Det vil tit være anlagt som sådan en slags grafisk effekt, altså gerne spejlbassin, eller det kan også være som swimmingpool. Her vil man nok vælge at anlægge en svømmesø, som er sådan en mere bæredygtig udgave af en swimmingpool. Klor er fuldstændig ydt. Her tager man også de her funktioner med ud, som man har indenfor. Man vil gerne have et rigtig lækkert spa-agtigt badeværelse. Man vil gerne have inspirationen af i det hele taget hentet fra sådan, hvad kan man sige, internationale hoteller og spa-oplevelser. Man vil gerne have den der sådan meget eksklusive feeling. Det er også i denne her have, hvor vi ser kunst. Det kan være i form af et udendørs maleri på en endevæg. Alt, hvad der kan være med til at understrege denne her arkitektoniske tilgang til det. Og man er meget kredsen i denne her have også omkring, hvad det er, der får lov at komme ind. Man bruger tingene som den her trappe for eksempel, som bliver til sådan en skulptur i sig selv, så man arbejder også meget stramt med tingene her. Der er ikke så mange blomster i denne her have, men planterne de bliver valgt rigtig meget ud fra deres arkitektoniske og deres sådan, skulpturelle karakter. Det vil være her, man ser sådan arter, palmer, man ser mange græsser, bambus, bregner og ting som, jeg tror, der er ved at blive lagt et æg. Ting som det her sort slangeskæg og sådan nogle ting, som har sådan en lidt mere stram et lidt mere stramt udtryk. Der bliver ikke dyrket så meget spiseligt i denne her have, hvis der gør. Og man har heller ikke høns i den her have, det er simpelthen for besværligt. Så kunne det være artiskok for eksempel, som er sådan lidt eksklusiv grøntsag, og som også er sådan meget skulpturel plante. Man er også meget miljøbevidst i denne her have, og man arbejder med grønne vægge, grønne tage for eksempel. Og det, det er det hele taget meget tjekket have, hvor man også måske arbejder med jordvarme, og man belyser haven, og sådan, men det hele er ligesom gravet ned og lagt ind. Og
der er vandingssystemer til det her og sådan noget. Men der arbejder man også med de grønne vægge som en dekoration, hvis det ligesom falder ind i omgivelserne, kan man sige. Her der går man efter de eksklusive materialer, og de er også meget kredsent udvalgt. Det kan være skifer, marmor, sandsten, eksotiske træsorter, så længe de er klimamærket. Det er måske også her, at man har det her Prada havesæt. Det var så egentlig de vigtigste, men nu tænker jeg så i dagens anledning, så vil jeg prøve at komme med mit helt personlige bud på, hvad er det, jeg tror i min verden, som kommer til at være det allerfedeste havetema. Og det kommer her. Velkommen til Wild at Heart haven. Det er en have, som i virkeligheden låner lidt fra dem alle sammen. Den har sådan hipsternes lidt skødesløse genbrugstanke. Den har nogle moderne elementer fra loungehaven, og den har nogle elementer fra skovhaven omkring denne her sådan meget vilde form for beplantning. Det er en have, hvor alting er tilladt, undtagen måske i virkeligheden lige at blive helt voksen. Det er en have, hvor man også ligesom hylder forfaldet, og man hylder den poesi, der er i det. Og man dvæler ligesom ved de her momenter, der sker fra, at noget måske i virkeligheden går fra perfektion til det næste. Og det kan være det her øjeblik, hvor roserne blomstrer af, og i virkeligheden har en helt anden skønhed. Det er en have, som er fyldt med vilde blomster, og de ser ud som om, de har sået sig selv og har sådan en tilfældighed. Der vil være vandspejl, der vil måske være havefeer. Der vil være hemmelige snodede stier. Man leger med nogle elementer fra den engelske havestil, men man tilfører det stadig noget lidt mere råt. Men det kan også være noget med de her fokuspunkter og tunneller og små statuer. Det er så her, vi ser en af de rigtig store blomstertrends også, som handler om, at grøftekanten er flyttet ind i staudebedet. Nu går man efter det der lidt vilde, løse, utæmmede look, som de naturlige grøftekanter i virkeligheden har, som man så prøver at genskabe fra. Og det betyder også, at man planter på en helt anden måde. Før der plantede man i de her sådan flotte grupper af 3, 5, 7, 9 planter, så man fik det her sådan overdådige staudebed, der bølgede afsted med de her store grupper af planter. Her planter man mere i punkter og roder tingene sammen, så man får det her løse udtryk. Og det vil også være meget noget med at gå efter sådan de her skærmplanter og tisler og sådan nogle ting, som ligner det, man har i grøftekanten. Man dyrker også spiselige blomster. Det er ligesom med til denne her prinsesse-feeling. Altså, der findes ikke noget mere fantastisk og glamourøst end at spise blomster. Altså, det er så vidunderligt. Og så her tager man også nogle af de her lidt retro-ting op igen, som måske har levet sådan lidt hemmeligt liv, altså stikkelsbær og hestebønner og sådan nogle ting. Her er uderummet også en forlængelse af inderummet, men på en lidt mere skødesløs måde. Dog vil jeg sige, at man tilsætter nogle moderne elementer, man tilsætter også nogle pangfarver, og det kan I se rigtig meget på den måde, som Marie har stylet alt det her fine i, som er en blanding af både noget nyt og noget fint, noget gammelt, som man har peppet op på en eller anden måde, og nogle retro-ting. Så man ryster ligesom posen og blander det hele på en måde. Og man kunne sige, der er sådan en funky poesi i det. Igen er det at vælge de der lidt skæve ting. Hvad er det, der sker, når den der gule bil lige pludselig holder under det der lille træ? Og man tager simpelthen naturen med hele vejen ind i den måde, man tænker alle sine andre ting på også. Der er også sådan en legesyge i det her tema, som igen er det der med, at hvorfor ikke have det sjovt? Vi har ikke lyst til at være så voksne, og det er noget med, at nu har den der sådan ledkrise hængt på ryggen af os i så mange år. Nu gider vi ikke, nu vil vi også have det lidt sjovt, og det kan I også se igen, som Marie har lavet med små hæklede betræk og alle de her skægge, små sjove indfald. Her tænker man også over genbrug. Man bruger det, man har ved hånden. Man planter i kaffedåser og legevogne, og det er lige meget. Bare man planter noget. Det er ligesom det, der er det vigtige. Det er glæden ved de her ting.
Så det var, hvad jeg havde til i dag, og jeg håber, at I har fået noget inspiration og er blevet en lille smule vilde i jeres hjerter og vil gå hjem og hænge hængekøj op og nyde skvaderkålen, når den blomstrer. Ja, tak for det, og I har lyttet meget pænt.